og kom herud, evakuerer de herud til deres fire, og så flyver de op i luften. Så flyver de sikkert ud mod de der militærbaser ude i Stillehavet, som ikke er ramt. Der så har de sådan nogle flere muligheder, hvor de kan lande, hvor der ikke er blevet bombet. Så kan de, altså de kan selvfølgelig flyve mod Canada eller Sydamerika. De kan stikke af. Så de stikker af alle sammen, når krigen, og det gør de også her i Europa, når russerne engang angriber, måske hvis russerne angriber Europa, der, så stikker alle de der politikere og deres familier og sådan noget, de stikker af til udlandet, så kan vi andre sidde tilbage her og vente på, at russerne kommer til København. Nej, så alle de der minister og politikere, som har stået og råbt og skræget op, at vi alle sammen skal stå imod Rusland. Så når endelig russerne kommer, så stikker de af, så sidder vi her alene og bliver bombet der måske. Så de har masser af millioner, de har alle de der minister og politikere, de har masser af millioner kroner, de har hus i udlandet og ting og sager. Så de kan jo sagtens stikke af til udlandet og bo der 10 år, mens der er krig i Europa her. Så jeg tror, den danske regering har ikke sådan nogen, de har ikke sådan en fly, de stikker af med, klar, sådan et stik af fly. De har sådan nogle private jet, men der kan ikke være, hele regeringen kan ikke være i der. Så er det sådan et løftefly. Der er også sådan en Airbus, har sådan en, man kalder Gooby. De bruger til at flytte sådan flykrop. Airbus har sådan en, også sådan en agtigt. Det der, det er sådan en ultra long range, jeg bare sat med herhen nu, fordi jeg har simpelthen så mange åbne, skal ikke åbne mere på den der linje. Det er sådan en ultra long range, blev brugt på eksempel Iran, vil have en, der kan flyve til Iran til New York. Det er sådan et lidt forkortet, der flyver ekstra langt, så de kunne flyve dengang. Super lange ruter. Så det er sådan en kort en, som kan flyve rigtig langt. Så det kan flyve 12.300, i dag flyver de altså meget længere. De der Dreamliners flyver lige så langt. Hvor er vi henne nu? Ja, de der Boeing 788 Dreamliners. Det er jo så nemmere. Jeg har dem tilfældigvis. Jeg har dem åben her, fordi jeg er stadig ved at lave video om den. Den sidder her. Nej, den her kommer til at flyve 16.000 km. Den her Boeing 777X, der kommer her fra i år. Eller næste år. Kommer til at flyve ca. 16.200. Så kommer der så om 10-15 år, så kommer der en ny version. Altså den er ikke kommet nu, så det ved ikke hvorfor de alle det her, men den er ikke kommet endnu. Så det begynder alle muligt at komme i forskellige versioner. Så, men om 10-15 år, så kommer der en ny motor, så de lavet en motor, der forbedrer, der lige kan måske bruge 3% mindre brændstof. Så der er bestilt 500 af dem. Så det er jo 10 år siden, så de jo vidste mange år, 10 år siden har Lufthansa Emirates, 10 år siden bestilt Emirates, har bestilt 205 af dem her. Så det kunne du se, hvad den der Boeing der, så derfor så stopper de bestillinger, at den der Boeing kommer til at flyve 16.200 km, der, den der flyver længst. Så men der er ikke kommet endnu. Lad os komme tilbage til vores Pan Am, der fik vi flyttet, vi lige lukket den ned. Nej, jeg vil ikke have mere åben her nu, så jeg skal læse videre om den der bliver her. Det er den mest populære Boeing 747-400. Så den vil jeg nok også læse og lave en video. Og så er der Boeing 8, den der 800 model, som er den sidste her. Så altså rent flymæssigt er det jo rigtig godt fly. Den har fire motorer. Har jo super god sikkerhed. Hvis du altså får en motorstop, jamen så er det ikke en stor katastrofe. Og skulle det helt usandsynligt ske, at du får to motorstop på samme flyvning.
Jamen, så kan du flyve videre på to motorer. Så det er jo rent, det er jo sikkert fly på den måde, at du ikke sårbar for, du får sådan en bird strike på en motor. Jamen, så har du stadig tre motorer. Skulle du være super uheldig at få bird strike to motorer, jamen, så kan du stadig flyve videre på, på de sidste to. Så det er jo det er de mest sårbare, når de letter, hvis de kommer nogle ender eller nogle måger flyver ind i her og bliver suget ind i. Men de har mest designet motoren, sådan at den kan overleve, hvis en mindre sådan en gråspur, eller sådan en mindre fugl flyver ind i, går motoren ikke i stå, går ind på lige på den rammer. Altså sådan en lille, sådan en mindre fugl, som en solsort eller sådan noget. Det er mere der, hvis der kommer sådan nogle store havmåger eller en stor ind, sådan nogle store måger der. Det er nok dem, der er farligst for dem, altså store fugle, der vejer flere kilo. Så det er sådan set meget super sikkert fly, fordi du har de der fire motorer. Men altså, det er også dyre, meget dyre at vedligeholde fire motorer end to jo. Og det er jo det er ikke noget, det er nogle lovpligtige syn, så det er noget, du skal gøre, når du har. De skal undersøges efter vis antal flytimer, så du kan altså ikke vælge at spare på vedligeholdelsen, fordi så får du altså ikke flytilladelse. Der er sådan nogle statslige myndigheder, der kontrollerer hvert fly, har sådan nogle certifikater og luftdygtighedsbeviser, tror jeg det hedder på dansk. Der er sådan nogle certifikater, den skal simpelthen godkendes til, at den er sikker nok at flyve i. Det gør de ikke nogen steder i Afrika. Derfor så er der mange flyselskaber, de må ikke flyve i Europa der, fordi de har ikke den samme vedligeholdelse på deres fly nogle lande i Afrika og i Asien og sådan nogle steder. Så der er mange flyselskaber, der er bandet. De må ikke flyve i europæisk luftrum, simpelthen fordi de ikke vedligeholder deres fly ordentligt. Fordi skattelægger det falder ned i hovedet på folk, ja. Så det er jo så set godt nok fly, men altså, du ser, der er ikke nogen, der gider at bestille det. Nu ser der den der streg 800 her. Altså, ikke mange, der gad se i 2005. Så du kan se der i 2013, det er Emirates bestilt 200 Boeing 777. Så er der kun 17 bestillinger der. Og næsten ingen bestillinger efter. Næsten ingen bestillinger på den. Så kan du også se, det kan de altså ikke leve af at lave. Så kom coronavirus-pandemien, kom det i 2002. Og så er der altså ikke nogen, der bestilte det her fly. Jamen det er simpelthen gør med, altså men det er jo ikke med her i de her artikler der. Se, det der Emirates har jo slet ikke bestilt nogen. Qatar og Airways har bestilt to af dem. Så de der store der i Emirates, så de store der, Singapore Airways og sådan nogle der, har ikke bestilt nogen af dem. Så de må simpelthen droppe det, få den ud af produktionen, så de tager den ud af produktionen. Det er ikke fordi, dem er fordi, der er ikke nogen, der gerne vil købe den, men det er fordi, de har siddet og regnet på det, at den der Boeing 777 her kommer, de ved ikke alle sammen godt, den her kommer. Den der Boeing 777X, den kommer her nu her i år, og det står, der skulle økonomien være bedre, altså sædekilometeren skulle være bedre og sådan noget. Og en ny generation af motor, de der kæmpe monstermotor her, som jeg har lavet video om, som jeg selvfølgelig ikke kan huske som alt muligt andet. Det er en af verdens største jetmotor. Har et tryk på næsten 500 kN, som jeg ikke ved, hvad er for noget. Men det er noget, man måler tryk. Altså en motor på et jagerfly kan have et tryk på under 100 kN. Som sådan en Eurofighter. Motoren der har under 100 kN, tror jeg. Eller lidt over 100, så de er altså mange gange meget stærkere. Står der 490 kN. Take off for 460, men jeg ved ikke, hvad kN er på noget, men det er noget, man måler motortryk. Kilo, newtons, jeg ved ikke, hvad det står for. Altså, man måler det ikke i hestekræfter. Så den har sådan en ny generations motor, den her, der sidder på den der Boeing 777X.
som er ekstra økonomisk. Så den har været udvikling mange år. Der har været 2016 snart. Forbedret brændstoføkonomi 10%, forbedret brændstoføkonomi i forhold til en anden motor. Men en, der hedder G90, altså skulle være på den her motor der, skulle være 10% bedre. Den sidder så på ja, det står ikke lige, hvordan sidder nok på Boeing 777. Den her G90 motor har 10% bedre brændstoføkonomi, men den er også oldgammel, for den er 30 år gammel fra 1993, og den sidder på Boeing 777, den klassiske, sidder på den der, så den er simpelthen 10% mindre brændstof, plus selve på det der Boeing 777 fly X er jo blevet opdateret med måske en forbedret vinge og bygget anderledes og lettere og sådan nogle ting. Så de simpelthen de venter på, det her fly kommer her. 10% mere brændt. Det er jo noget til at følge. Det er jo enormt. Det er jo millioner af dollars. To og tre cifrede millioner dollars hver år. Altså årligt, de bruger jo helt vildt mange tons, 10.000 af tons brændstof. Det her flyselskab, der er nogle af dem, der udleder mest, det vi kalder CO2, og det er jo helt op. Jeres mofæren, de flyver jo helt deroppe i 10-12 km højt. Man kan se de der jetstriber, det er sådan noget damp. Man kan se dem højt op på himlen, sådan en dag her, hvor der er blå himmel. Nogle gange man kan se sådan nogle lange hvide striber. Det er fyldt med udstødningsgas, de bruger op millioner af tons. Så jeg tror, at de der flyselskaber håber på, at politikere ikke bliver alt for opmærksom på, hvor meget de sviner. Så de prøver at gøre det, man kalder greenwashing. De prøver at nærmest gøre, at de er miljøvenlige. Environment friendly hedder det på engelsk. Altså de er miljøvenlige flyselskaber, de tager hensyn til vores miljø, altså vores natur. Ved udlede millioner af tons udstødningsgasser, det gør man altså ikke rigtigt. Hvis man udleder millioner af tons udstødningsgasser, kuldioxid, så er man altså ikke specielt miljøvenlig. Men det kalder man greenwashing. Man bruger en masse penge, reklamer og prøver at bilde politikere ind. At man går op i det med miljø, og det er derfor så investerer man i mere miljøvenlige fly, det vil sige et fly, der bruger 4% mindre brændstof. Men altså, der er altså ikke den samme mængde fly, der er ikke sådan et puljefly, 100.000 fly. Mængden af fly stiger meget mere, end hvad de der jetmotorer, de sparer. Så det er altså ikke fordi, når en jetmotor bruger 5% mindre brændstof af dens globale udledning af CO2-gasser, derfor fly falder 5%, fordi antallet af fly stiger. Kommer til at stige 100-200% de næste mange årtier, fordi de der flyfabrikker, Boeing og Airbus, de står og spørter de der airline-fly ud døgnet rundt. Der bliver altså bygget flere hundrede af dem om måneder, de der Airbus 320 og Boeing 737 Max, dem står de og spytter ud der flere hundrede af i døgnet rundt. Og der er 10.000 ordre på hver af dem. Og så bare sådan et flyselskab i Indien. Det der er Indigo, har bestilt næsten 1.000 af de der Boeing 320. De har bestilt over 600 af de der Airbus 321, den lange model, 6 over 6, og 300 er den almindelige Airbus 320 Neo. Det er kun ét flyselskab, der har bestilt det. Og du kan godt se, hvor mange millioner, men nu bor der altså også
Der bor 1.400 millioner mennesker i Indien. Du kan også se, at de har så ikke tænkt sig at spare på udledning af CO2 for fly. Sammen med Europa der. Så der er flere og flere, der flyver. Det betyder så også, når de der jetmotorer bliver mere brændstoføkonomiske, betyder også, at det på længere sigt holder det prisen nede på flybilletter. Plus flyene bliver lettere og flyver længere. Så der er flere og flere. Så det er jo ikke udgiften. Altså, hvis man skal ud og rejse i dag, så det er jo ikke udgiften til flybillet. Der er en kæmpe... Det er jo så hotel, hvor man skal sove. Ja, hvis du skal 14 dage til Italien, så er flybilletten altså nærmest det mindste, fordi du bruger 1.000 kroner i døgnet. Hvis du sover på hotel 14 dage i Rom, så skal du nærmest bruge 10.000 kroner til et hotelværelse. Og så kan du så flyve 1.000 kroner hver vej. Men jeg tror godt, selv med SAS, tror jeg, kan man komme ned til Rom for 1.000 kroner. Så er der de der lavprisselskaber, som propper deres fly op. Nej, hvis man skal 14 dage til New York, jo, jamen, så koster flybilletten måske 6-7.000 kroner. Og så koster 20.000 kroner til hotelværelse. Og så 10.000 kroner til mad og lommepenge. Så flybilletten er jo sådan set noget af den mindste udgift. Så men der er mange stadig unge mennesker, der gerne bare vil bilde afsted. De er så lige glade med, at jeg lige skal sidde lidt tæt et par timer og sådan. Men så er der også ældre mennesker som mig, som ikke flyver så tit, betyder altså ikke noget at lige give 1.000 kroner ekstra for en flybillet, og så får det plads. Det tror jeg også, jeg skal gøre, hvis jeg skal ud og flyve. Det er ikke sikkert, det er jo en stresset situation at sidde i sådan en flyvemaskine spærret inde der, som Silent Tønd, som skal jeg skulle undgå. Hvis jeg skulle ud og flyve, så skal jeg undgå de der lavprisselskaber. Flyve med almindelig mærke SAS og British Airways og sådan, så man er lidt mere plads i flyet, så man ikke sidder helt med sammen. Jamen, det koster så dobbelt så meget flybilletten, men det er så bare ærgerligt, for det er jo ikke flybilletten, der er det dyreste mere. Jamen, det er simpelthen overnatning. Man kan måske flyve med SAS for 1.500 kroner til Rom, eller under 2.000. Hvis det er rigtigt nok, så kan man så flyve Ryanair 700 kroner, eller sådan 700 til Rom. Men altså, det er nok også en anden oplevelse at flyve med Air France fra København til Paris. Og betale 1.500, end at sidde i sådan en Ryanair. Så, men om 15-20 år, så kommer der en anden generation, altså så opdaterer det jo ikke sådan, når de er færdige med den her, og nu er vi færdige med den her motor, der nu stopper vi, nu gider vi ikke at udvikle mere. Altså den der udvikling stopper jo ikke med at prøve at gøre de her motorer. Og det er jo det, når brændstofpriserne stiger, plus regeringer og politikere, og minister, altså politikere, der sidder i parlamenter. Det er ikke byrådspolitikere, tænker man, men politikere, der sidder i parlamenter. Og folketinget, de bliver mere og mere opmærksom på flybranchens udledning af CO2. Jo. De bruger enormt, du kan se, hvor mange, nu har den der flightradar åben her. Du kan se, hvor meget de sviner der. Så det er jo simpelthen sådan fluer der om honning. Og det er over hele flere tusindvis af fly. Over hele verden. Du ser hvor meget de sviner hver dag. Det er 10.000, jeg ved ikke, det er 10.000, det er helt sort jo. 10.000vis af tons, man kan også se der, og de skal alle sammen. Det er så Japan, det der. Så det er ligesom med bier, du ser mange fly, der er i Europa nu. Men det er simpelthen fordi, at Europa er jo meget tæt.
vores lande ligger enormt tæt i Europa der. Og folk, det er meget små, fordi de ligger og flyver rundt Paris til Paris, Berlin, Paris, Genève og Genève. Genève, Madrid, det er sådan bitte små flyvninger. Rom, Genève og Rom. Rom, Berlin og Rom, London. London er jo kæmpe, der er mange, der skal til London. Det er London, Madrid. Madrid, det er kun sådan bitte små. London, Amsterdam, det er sådan bitte små flyvninger i Europa. De fleste flyvende i Europa er nærmest under 1000 km. Nej, du ser London, Paris, det er lige over her på den anden side. Der er næsten ikke, og London, København er der 1000, og så Berlin, og så Frankfurt ligger her også kæmpe hernede. Frankfurt til Paris, nogle bitte små flyvninger, de laver der. Jeg tror simpelthen, Frankfurt ligger dernede, man kan simpelthen se, hvor mange der er. Så det er sådan nogle bitte små flyvninger, mange af dem. Nå, den skal så til Kina. Altså, det er ikke, flyvninger, de er ikke særlig lange. Så den skal, den er lige ankommet. Jeg må lige zoome ind, hvor skal de hen? Den her skal til Barcelona, Frankfurt, Barcelona for eksempel. Der er 1100 km der. Hvad laver den der? Den er så lige, når den lander letter. Frankfurt, Berlin. Der er så altså kun 400 km der. Nå, de både letter herfra og letter, de letter dobbelt fra. Så jeg må lige holde de letter også ned den anden ende her. Så den skal Frankfurt til Hamburg, der er altså kun 400 km. Det er også sådan en Airbus 320. Så du kan godt se. Og den skal så til Barcelona, det er også en Airbus, den kan flyve, det er sådan en gammel en. Jeg ved ikke om det er Neo. Jeg tror det er, den er 7 år gammel. Jeg tror det er simpelthen, de flyver 6400, så de flyver lige fra 400 km til 6000 km. Så den der, det er sådan en 320 Neo, 4 år gammel. Så den flyver også, den tror jeg har liggende et eller andet sted her også. De er åbne der nu, fordi jeg er ikke er ved at læse dem igennem igen. Altså sådan 320 Neo. Sådan en der, tror jeg, de flyver også 6000 km eller sådan noget. Altså du kan flyve Frankfurt til New York nærmest. Nej, det kan flyve meget mere. Flyver 6500 km, 6500 km flyver den i standard. Og den der 319, som er mindre, flyver endnu mere, flyver næsten 7000. Så er der den der 321, men det er så den der long range. Så sådan en lille, den der bare sådan, hvis det hedder en mindre en. En 319 kan flyve nærmest Frankfurt til Bangkok eller sådan noget. Så hvad er der for Frankfurt? 7000, hvad er der for Frankfurt? Men nu har jeg lige tilfældigvis, jeg har min flight radar åben. Så er der sådan en rute, hvor langt der er fra Frankfurt til New York. Jeg tror der er under 6000 km der. FRANK Frankfurt til New York Kennedy. Altså der er 6200 km, så det kan sagtens sådan Airbus 300 flyve, kan godt flyve sådan en. Men det er jo sådan lige på kanten. Flyver det der. Hvad er der, Frankfurt til Bangkok? Bangkok. Se, der er sådan 9000, så det kan den ikke. Man kan også flyve til Dubai, er der ikke specielt Dubai, hvor langt er der der? Der er under 5000, der kan sagtens flyve, og sådan Airbus 320 kan du ligge og flyve Frankfurt til Dubai. Man kan også se London. London Heathrow til Dubai, hvor langt er der der?
Ja, der er 5.500, så du kan sagtens flyve med sådan en Airbus 320 på sådan nogle ruter, London, Dubai og sådan. Hvad er der London til New York, hvad er der der? Så der er jo de der, det man kalder narrowbodies, der er kun 5.500. Så kan du sagtens flyve med sådan en Airbus 320 eller en A321, kan du sagtens flyve også. Også London til Chicago. Chicago O'Hara. Så der er 6.400. Det kan du også i sådan en Airbus 321. Long range kan du flyve sådan en. Hvad er det? Long term til Miami. Miami der. Så der er 7.100, det kan du også i sådan en Airbus 321 long range, 7.400, så kommer den der XLR, der flyver 8.400, så næsten før du kan flyve til, det ved jeg, hvad med Dallas, Fort Worth i Texas, så den kan flyve sådan nogle kæmpe sådan nogle ruter, man nærmest brugte en jumbo til de gamle dage. 6.700. Så tror jeg nu ikke, jeg ved, hvor langt der er til Las Vegas, der er nok. Der er meget mere. Las Vegas. Hvor langt er der der? Se, der er 8.400. Det kan den også. Den der kommer her. Der er 8.400 til Las Vegas. Men det er sådan lige på grænsen. Nej, det er de der Boeing, der her. Nej, det er den der XLR, der kommer der. Jeg snakker om den der, men den sidder med. Det er lidt forvirrende, fordi han sidder fire forskellige steder, og sidder der nu. Nej, den der 321 sidder 321. Der er den, der hedder LR, som er kommet. Sådan en long range. Det er sådan en XLR, der kommer her fra næste år, som flyver ekstra langt. Den kan du flyve fra London til Las Vegas. 3.400, men der flyver kun 8.700, så tror jeg lige, det er sådan lige overkanten, men du kan flyve til Dallas, London, Dallas, eller London, Miami, den flyver 8.700, men den er altså ikke kommet nu, så lad os godt være, at den kun flyver 8.400. Den flyver 6.500 som standard, og 1.000 mere, men der er altså ikke på samme antal sæder. De tager altså sæder ud og sådan noget. Så jeg ved ikke, hvor mange sæder der er i den der long range. Så den er ikke kommet endnu. Så om de piller, men det, jeg ved ikke, om der er en ny vinge på. Om de her op, de kan lave vingen endnu lettere. Strømlinjen, nu ser jeg ikke særlig, det ser jo helt firkantet ud, det der glas. Så det ser ikke sådan super strømlinjen ud her foran her. Men det er det, at de kan prøve at lave mere strøm, sådan svæveflyagtigt. Lave sådan svævefly glat og strømlinjen, ligesom man gør med svævefly. Lave aerodynamisk glatte flader, så lidt ting, der stikker ud. Selvfølgelig noget, de bruger til deres antenner og radio og ting og sager. Men det der cockpit ser der i hvert fald ikke særlig strømlinet ud. Du ser det helt firkantet, det der glas. Men det er også meningen, det skal være firkantet, fordi det er sådan noget panserglas. Det kan man nok ikke bruge, så det er jo nok firkantet. Man kan også se, det er sådan en helt firkantet rode der. Og i siden, det har noget at gøre med, at der er jo trykkabinen, så man kan ikke lave sådan noget glasbue. Så og glatte flader. Der er også noget, der buler ud her. Men det er jo så til landingsstel. Så den kommer der, så de kan flyve. Det er jo sådan nogle ruter der, man brugte sådan en jumbojet. Men lad os komme tilbage til vores jumbojet.